Optager den, hvis jeg trykker? Den optager nu. Hvis jeg trykker der? Den optager nu. Nå, det gør den nu. Hej, Sejsen. Charlie? Charlie? Se her! Ui! Brevhunden! Og du kan også læse Poppycat. Se her! Nej, prøv at se, hvad Poppycatten spiser. Marmelade? Ja, pære? Ej, hvor er det lækkert. Vil du med hen og se, hvad Poppycatten spiser? Ej, se Poppycat og hans ven. Så de spiser chokolade. Ja, så de laver chokoladeputter over det hele. Øj. Sin lille hund også lige sidder her. Nu er jeg spændende snart ud over. Charlie? Basse? Nu ser hvor far han er hen. Nu ser han jo lige Madagaskar. Ser du film? Charlie? Kom med over og vær på kamera. You love it. Charlie? Han er ikke nogen hund, det du ikke har hørt det der.